Så må vi hellere tage den her berømte gulvhammer her. Jamen lad mig få nogle bud. Er der nogen, der vil give en 100 kroner for en gulvhammer? 200. 200. Ja, 200 kroner for en gulvhammer. Til at slå gulvbrædder sammen med. Au! 200 kroner er budt. Er der nogen højere? 200 kroner. 225. 300. 300. 350. 300. 375, Jesper. 375. Er det okay? 400. 400. Første. 425. 500. Et stykke gulvhammer, 500 kroner. Første. 600. 600. Et stykke gulvhammer, 600 kroner. Første. Anden. 700. Et stykke gulvhammer, 700. Første. Anden. 725. 725. Gulvhammer, 725. Første. Anden. 800. Et stykke gulvhammer, 800. Første. Anden. Tredje. Solgt 800. Ja. Dummy-nummer. Ja, det er godt være sådan her. Et stykke Makita Akkuboremaskine, 12 volt, 2 batterier og lygte, koster 1000 kroner nede på Makita stand. Helt speciel shop amokpris. Lad os høre, hvor meget kan vi få for den her. 300, 300 er budt. 400, 400 er budt. 500, 500 er budt. 6, hvem sagde 6? Jesper 6. 600 kroner er budt. 625. Første. 700. 700 kroner er budt. Første. Anden. Hvad siger 800? Hvem siger 800? 825. 825. 850. 850. Første. Anden. 875. 875. Første. 900. Første. Anden. Tredje. Solgt for 900. Det her, det var Karl F.'s cowboybuksestand. Vi solgte cowboybukser for 50 kroner plus moms. Det er beviset på, at man skal være fremme i skoene og købe, mens varen er der. Hej, hvad hedder du? Katrine. Katrine, du tager dig en trillebør. Så har vi 2 tilbage. Og der kommer en ung mand. Hvad hedder du? Christian. Christian, du tager en trillebør. Og hvis du kigger op på storskærmen, kan du se dig selv også. Værsgo. Ja, 1 trillebør tilbage. Gå ved, om han er faldt. Ja, så skal jeg lige bede om jeres opmærksomhed endnu en gang. Vi har nu bevæget os ned på Farone-standen, som har et helt specielt begrænset tilbud på træstier. Og jeg vil gerne spørge Jesper, hvad handler det om? Det handler om nogle suverænt gode træstier, som vi kan prøve at zoome ind på dem en gang. Med flade trin. Og der er fra 4, 5 og 6 og 7 trins. Og normalpriserne, de er for en 4 trins 398. Og der er stærkt begrænset af dem, der er til 175 kroner indtil klokken 5. Og 5 trins, den koster normalt 475. Den sælger vi for 210. Og 6 trins, normalprisen er 596. Den sælger vi for 250 kroner. Og 7 trins, normalprisen er 737. Den går for 295. Jesper, hvor har du stierne henne? Ja, vi har desværre ikke stierne med her. Men I kommer ind på vores stand, så skriver vi jer op. Og lige så snart vi har skrevet jer op, så har I den i starten af næste uge.
bliver den så sendt til en Karl F. i Den Aarhus? bliver leveret til Karl F-afdelingen, der ligger nærmest ved kunden. Okay. Men nu er der ingen, der kan huske de priser, som du nævnte her. Men jeg kan